Hej, jeg hedder Jimmy. Jeg deltog i november 2024 på Jesper Bjørns workshop Mand, genopdag din indre kraft. Og det gjorde jeg, fordi jeg er på en selvudviklingsrejse, som blandt andet drejer sig om at kigge nærmere på min kraft og på min vrede og min relation til vrede. Og det fik jeg i den grad mulighed for på den her workshop sammen med en masse andre modige mænd. Jesper og Bjørn var virkelig gode til at holde det her rum her og sørge for, at vi alle sammen fik det, vi havde brug for at blive guidet og vejledt med de her konfronterende og gode øvelser. Og vi tog alle sammen og åbne os op og vise, hvem vi var hver især. Så et dybt healende rum og en virkelig, virkelig god oplevelse, hvor jeg tog en masse ro videre med mig derfra. Og mod på at dykke endnu længere ned i de her dele af mig selv sammen med andre mænd. Så tusind tak for den mulighed. Jeg vil sige på gensyn, og så vil jeg sige til dig, der overvejer at prøve noget lignende. Bare spring ud i det. Du har alt at vinde og kun din stemme at miste. Hej.